Fortæl det, du fortalte mig. Hvad nu, hvis jeg rejste mig op i stedet for, og sagde et par ord? Sagde et par ord om dig. Et par ord om, hvor syg du var i din barndom. Hvordan du altid skulle ødelægge alting for de andre glade børn. Hvordan du stjal deres legetøj og brændte det, mens de så på det. Og forkvaklede en sjæl, du altid har været. Du kan også fortælle om, hvordan din far og mor måtte tage til Frankrig og prøve at få dig ud af et nervesanatorium, hvor du lå lige så syg i hovedet, som du altid har været, pumpet op med medicin til stor fortvivlelse for din mor. Jeg kunne også sige noget om, hvor talentløs du altid har været med kvinder. Skønne kvinder, som du bare lod passere forbi år efter år, fordi der er så uendeligt lidt mand i dig, Christian. Jeg kunne også holde en tale om dig og din søster. Hvad? Hvad siger du til det? Sagde hun nogensinde farvel til dig, Christian? Hvad? Nej. Var der et kort, et brev eller noget? Nej, intet. Det var der på en mærkelig måde til os andre. Og det var der måske nok en grund til. Ja, for du tog jo bare afsted fra det hele, som sædvanligt. Du tog afsted fra din syge søster. Jeg husker Dane, hvordan hun altid spurgte til dig ved aftensmaden, hvordan hun får ind til telefonen, hver gang den ringede, fordi hun troede, det var dig. Men det var aldrig dig, Christian, for du var som sædvanligt kun optaget af dig selv og dit eget syge sind. Og nu kommer du så her i aften og kaster smus på den familie, der altid har villet dig det godt. Din mor synes, du skulle tage afsted. Hun vil ikke se dig mere. Men det synes jeg nu ikke. Nej, jeg synes, du skal blive siddende her og mærke, hvordan det er at spytte sin familie i ansigtet.